YouTube, det er OK Fireworks. Nu har jeg lige købt noget mere krudt i T. Hansen, og så har jeg fødselsdag, eller holdfødselsdag, så jeg har fået en masse mere. Jeg starter heroppe. Jeg har fået 2 pakker, sådan nogle her rygende kugler fra T. Hansen. Så har jeg kun 1 kasse X-Hyl her, men jeg har 4 til. De ligger bare over hos min far. Så har jeg også 1 til rør og knaldkugler. Hun ligger også hos min far. Og så er min fucking nice ven Julius, som faktisk filmer kameraet lige nu, fik jeg den her Vegamix. Jeg har ikke lige brugt til det, så man kan se det. Det kommer nok. Halsbrandfontæner. 2 pakker. Knaldkæde, stjernekaster, snoretoppe, crackling balls, røgbomber og sådan lille ringe og lidt forskelligt. Meget nice. Det var fix. Så den nice Jule. Han gav mig sgu også lige 2 pakker ulvehyl. Men tager lige jeg fyrer det af. Fuck, de hyler højt, mand. Det er sindssygt. Og så har jeg så en af den her. Har 2. Og så er der crackling balls. Jeg har fyldt lidt af i den her, men jeg havde 3 pakker med 24 i. Jeg tror, jeg har fyldt 3, så nu har jeg har nogle i hvert fald. Så har jeg 3 heksulsortiment. Altså, det var fucking underligt. Jeg jeg bestilte for T. Hansen 3 heksulpakker, dem for 1,50 kr. i. Så da vi kom op for at skulle hente det, så fik vi dem her i stedet for. Det var bare nice. Og så, ja, altså der er nogle her small X-Hyl i. Så er der medium. De er lidt bedre end ulvehyl. Så har jeg large, kraftigt store. Lige måde med... Hvad fanden har vi? Fordi, ja, ændrer lige noget. Sådan en coladåse her. Så de er ret store. Og det kan vi så også lige gøre med de andre. Så vi nok også kender størrelsen på dem her. Finer. Meget sjovt. Og så var der sgu også nogle medium. Lidt større end en cola, men det er også bare tomt heroppe i enden. Lidt noget. Yes. Og ja, så er der også ulvehyl lige på noget. Ulvehyl. De er sådan... De er nogenlunde... Det var fra hinanden. Nogenlunde ligesom medium. Cirka. Ja. Der er en lille smule dårligere, men... Ja, de er gode nok. Så er der rør og knald, gider jeg ikke vise. De er lige store, den kender jeg godt. Så har jeg købt sådan en baltisk raketsortiment. Altså, de ser ikke så store ud. Der er ikke lige måle. Sådan Coca-Cola. Altså, de ser ikke så store ud. Men jeg så på Tanken hjemmeside, de var ret gode. Og man kan også... Jeg ved ikke, om I kan se det. Men, altså... Det kan jeg nok ikke. Men her står der 23 gram. Og der står så også heroppe 115. Eller, ja, der er 115 i, så kan I så dividere det med 5. Og det var det, jeg havde. Jeg skal nok have måske lidt mere, jeg tror. Jeg godt vil vise også, hvis jeg får noget i julegave eller noget. Men jeg skal have ret meget mere til nytår. Eller den 27. tror jeg nok. Eller den 21.